betyder selvfølgelig rigtig, rigtig meget på banen. Og nu får vi lige... Banen er jo en... Undskyld. Ja, bare lige hernede. Der er 2 minutters udvisning til Ville Engstad også. For det her rive i trøjen. Trine Østergaard. En på højre fløj. Højlund. Det var super godt. Ja, det er det. Indimellem har problemer med den der arm, for den kommer med, der virkelig kan flytte bolden, og så hen her. Og det, at de flytter bolden så hurtigt, gør, at Esbjerg ikke når. Og Højlund er altså i gang med at spille sin anden gode sæt. Det er godt nok afsluttet af Trine Østergaard. Nej. Højlund skyder til gengæld rigtig, rigtig godt. Samtidig kommer der lige spørgsmål, Peter, fra Lindegård. Hvorfor bliver Odense? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Der var element fra Emil Højlund. Ja, jeg synes da heller ikke. Højlund. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.